Hej YouTube, og i dag vil jeg filme noget mere Minecraft. Jeg håber I har set den den nye video jeg uploadede i her for nylig. Og denne server, det er en Potion server. Og IP'en vil også være i description og så videre. Og så synes jeg bare vi skulle komme i gang. What? Nej. Kill det. Det gør jeg. Jeg er klar. Det klipgøjer. Ikke? Lol, det ser anderledes ud. Nå ja, det er også fordi jeg tænkte tilbage på. I må lige skrive beskrivelsen, hvis I gerne vil have vide, hvad tekstbring hedder. Nå, hvordan kan man ranke op? Okay, warp A DP så drop party mine her. Search bag. Må lige undskyld. Det er også en OP potion. Hvis I skriver kit update, så får I en OP pickaxe, tror jeg det er. Jeg ved sgu ikke rigtigt, hvad vi skal snakke om i dag. Nå, der vil måske komme, jeg ved ikke hvornår der vil komme op en ny video, men der vil komme på et eller andet tidspunkt. Men jeg gør det, når jeg næsten hver dag, bare når jeg får tid, eller jeg ved ikke om det er næsten hver dag. Jeg tror bare, når jeg får tid, så gør jeg det. Så bum. Nå. Hvad gør de der? Det gør jeg med kit, tror jeg det er. Lad os bare samle nogle af dem. Og sådan er jeg shoppen nu. Og I kan se ud i siden, hvor mange penge jeg har. Jeg starter med 1000 tror jeg det er. 1000 eller 10.000 jeg starter med på søvn. Og hvis I voter på søvn, så får I 1 million. Man skal lave dem til blokke, seriøst. Og hvor nede egentlig. Og lad os prøve at se, hvad jeg skal hvis man voter. Man kan vote 5 gange på søvn. Så I kan folk få 5 millioner. Hvis det er rigtigt.
Sådan der. Bum. Så burde der stå lige med, da jeg får 1 million. Der. Fik jeg lige, jeg tror det var 1 million, var det ikke? Jo. Nu må vi se. Plus man får også nogle ting, man lige kan sælge. Gang op. Wow, hvad skete det lige for det der? Og prøv lige at se, når man ranker op. Boom, siger det bare. Man får ned der. Drugs. Ej, okay. Man får ned. Eller nederstar, tror jeg det hedder. Var op. C. Var B. Nice. Og det bliver også 10 minutter lang video, når det er jeg optager. Og I må meget gerne subscribe til min kanal og like den. Jeg håber der er plot ball, og så kan man få sit eget hus. Eller bygge sit eget hus. Og jeg skulle fra have været til noget nu, her om torsdagen. Det skulle have været til skydning. Men det bliver jo lidt, det bliver også lidt svært at gøre det, fordi når der er nogle ting, når der er mange ting, man skal altid op, fordi man ikke rigtig hvad for nogle, der er det gode af det. Og jeg vil jo gerne optage for jeres skyld, dem som der ser med. A, B, C. Op A. Yes, der er blot ball. Ja, sådan der. Så skal vi bare... Lol, hvorfor får jeg custom? Før der fik jeg stone, nu får jeg custom. Lol. Der fik jeg stone. Det er 13, der gør det.
Så. Men ellers så det her, det går bare ud på at ranke op hele tiden og alt det der. Og hvis I gerne vil have, at jeg skal lave singleplayer videoer, så skriv SP ned i chatten. Altså ned i beskrivelsen. Eller i kommentaren, eller hvad det kaldes. Og hvis I gerne vil have, at jeg skal lave multiplayer, altså når jeg optager på serveren, så skriv MP ned i chatten. Og skriv ned i chatten, hvis det er, eller i beskrivelsen, hvad det er for en, hvis I gerne vil se, at jeg skal optage, hvis I gerne vil have, at jeg skal optage nogle andre spil. Men lige her for det meste, så spiller jeg Posen. Eller Persons, eller hvad det kaldes. Jeg tror det kaldes for Persons. Så, ja. Og jeg håber, at hvis det er I Jørgen Sjønsæt, og jeg er ingen, så... Ja, så må I gerne sige hej til mig. Og det, altså... Det er ikke altid, det bliver 10 minutter. Det kan godt være, at det måske bliver lidt længere. Men det bliver ikke 20 minutters video. Det bliver det i hvert fald ikke.
Så har vi sgu snart råd til at ranke op igen. Så tror jeg allerede, vi har det. Nej, prøv lige. Kan I se den derude, den tæller ned, og når den står på 0, så kan jeg ranke op. Hej. Sådan der. Så er vi tilbage igen. Men jeg tror sgu, vi stopper den herfra. Og så ses vi næste gang. Vi ses, YouTube.